Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg prøve at sælge mig selv på DBA og se hvor mange penge jeg eventuelt kunne få ud af det. Men først skal vi tage nogle billeder af produktet. Nemlig mig. Det jeg så skal prøve nu er at lave en form for annonce omkring mig selv. Så går vi ind på her, markedspladsen. Og så siger vi, opret nyt. Så lad os lige se her. Gå til indstillinger. Ja, det er meget. Nu rører jeg så ud af DBA. Det er ikke særlig fedt det der faktisk. Ja, det kommer til at tage noget tid det her. Så, nu er jeg oprettet på DBA. Nu vil jeg gå nogle par dage, og så vil jeg vente og se på, hvem jeg får tilbage fra. Der er nu gået cirka 2 dage, og vi skal mødes med vores første køber. Hans navn er Peter Aalbæk, og han siger, at jeg skal hjælpe ham med en eller anden form for handel på de her koordinater. Så lad os komme afsted. Det er fucked up, vi skal møde med ham, der køberen på den her parkeringsplads. Koordinaterne er... Det er det rigtige. Jeg tror sgu det er ham der derovre. Fucking suspicious det her. Han sagde, at jeg skulle hjælpe ham med eller noget. Hallo, er du Peter Aalbæk? Ja, det er mig. Hvem er du? Det er mig, AK. Du købte mig på DBA. Du sagde, du skal hjælpe. Ja. Hvad skal vi så? Vi skal køre en handel. Du skal lige slå mit ansigt, ikke? Jo, det gør jeg selvfølgelig. Jo, godt. Ja, så vi skal bare vente her indtil de kommer? Ja, du skal også slå min stemme. Okay, men ja, det skal jeg nok, det selvfølgelig. Det gør også? Yep. Jo. Der er en lille handel, vi skal købe med. Du skal komme herover, så skal du sidde her. Du skal være klar til at køre. Okay. Ja, du skal holde bilen kørende. Du skal ikke, du skal være klar til at køre med det samme. Okay? Jeg skal hjem noget med bagagerummet. Du skal ikke filme mig, når jeg gør det. Okay, lad være. Ja. Fuck, hvad er det, der foregår? Ærligt, guys. Det er fucked up, lort. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bro, what? Hvad beskyder du ham bare? Shit, bro. Hvad fuck gik det der ud på? Altså, hvad så nu? Ja, nu går du ud af min bil. Okay? Men får jeg stadig mine penge? Ja. Altså, har du overhovedet mit nummer? Kan jeg ikke give dig mit nummer? Hallo? Fuck, det var kaotisk det der. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal ringe til politiet. Den har overført de der 150. Nå. Ja, så videre til næste. Nu er gået en uges tid, og jeg har fået en ny køber. Hun hedder Dorte. Jeg skal hjælpe hende med nogle huslige pligter derhjemme, så lad os bare komme i gang. Så jeg tror sgu det her. Til din indskud. Er det dig, der er Dorte? Ja, hej. Er det et kamera, du er med dig der? Jamen, skal jeg bare lade, lad bare være med at filme dig, ikke også? Det må du, ja. Tak. Hvis du bare vil komme ind og tage støvsugeren og gøre det rent. Ah, okay. Jeg er færdig med støvsugen nu, Dorte. Er det mere, jeg skal gøre? Ja, kan du ikke også lige tage opvasken nu, hvor du er i gang? Ja, er det herude? Det er bare ude i køkkenet, ja. Okay. Det var så det sidste glas. Bum. Perfekt. Dorte? Shit, hvor mange billeder her. Dorte! Hvorfor har du ikke noget tøj på? Nej. Ja, det gik ikke så godt. Jeg kunne simpelthen ikke, så jeg gav bare pengene tilbage, og så smuttede jeg. Jeg kunne ikke. Men videre til næste. Jeg så slet ikke. Ny køber i hvert fald. Det der så sker nu er, at jeg skal mødes med en køber, Erik Henriksen, tror jeg han hedder. Ja. Han er ikke MitID godkendt overhovedet, men så han godt vil mødes på den her adresse, jeg sidder på nu, og jeg har bare ventet i sådan, ja, det er 10 minutter over tid. Jeg håber snart han kommer. Er det dig, der er... Hvad, skal du filme mig?
Altså, jeg slører dit ansigt og sådan noget. Jeg skal nok lade være med at filme. Så længe du ikke... Ja, så er det fint. Så længe du ikke filmer. Okay, fint. Skal vi bare med ind her? Ja. Nå, hvad skal vi så lave i dag? Hvis den her video, den ikke får 30 likes, så slår jeg mig ihjel. Det her det er en lille forsmag